Hej, og i dag vil jeg vise jer, hvordan I får en ny opdatering Minecraft 1.6. Hvis I bare går ind på helt normalt Minecraft, så står der jo det der 1.6. Så skal I bare gå ud, gå ind på minecraft.net. Jeg har den så lige heroppe. Gå i download et her. Så tager I den der, okay? Den der tager I. Den der Minecraft.exe. Så gemmer I den på skrivebordet. Så gemmer den. Nu siger vi lige, den gemmer, ikke? Og så er den gemt der. Og I skal også lige skrive, hvad den skal hedde. Altså, ikke? Dernede. Ja. Så åbner I den. Så skal der komme det der. Det er rigtig nemt, hvor der skal. Så har I den. Og så skal I bare trykke play. Og det skal I gøre hver gang. I skal gå ind på den her, hvis I gerne vil have Minecraft.net. Så går vi bare ind på single player. Ja, I kan godt se, hvor langt jeg er nået på mit hus. Det jeg spiller langt, ikke? Så har du den nye opdatering, men ja, der er kommet rigtig gode opdateringer. Jeg har fået min helt egen hestefarm. Hvor er den? Jeg kan også vise jer, hvordan man tæmmer heste. Se, jeg har tæmmet nogle heste, ikke særlig mange, men det første vi skal have, det er en vent lige. Det første vi skal have, der sadel. Og så skal vi have en nej, det behøver man vel ikke. Hvis I vil, kan I også gøre det her. I skal bare skrive hårde. Så kommer den der hårspam. Og her der er armor til dem. Ja, en af dem, det er min yndlings, den har diamond. Ellers er de andre jern. Så tager I det. Så den hest I gerne vil tamme, så hvis vi nu siger, den er rigtig flot, ikke? Den der. Skal I, I må ikke have noget i hånden, og så skal I højreklik på den. Det kan godt være, den smider jer af. Det skal lige vende sig til, at man sidder på den, så smider den sig af, og så skal I bare gøre det hele tiden, indtil den lader være. Den har ikke vendt sig endnu. Så indtil den holder op med at vende, indtil den holder op med at smide os af. Når der kommer hjerter, kan man se det. Når der kommer hjerter rundt om den. Hvad er det faktisk? Det kan godt tage lidt tid for den, ikke? Se, så har den vendt sig til det. Så kan I gå ind og sætte sadlen på den, så er den i sadel, og så sætte rustningen. Og man hopper og sådan noget normalt, men se, man hopper normalt. Og løber normalt og sådan noget. Og nej, det kan ikke hoppe over 2 hegn, tror jeg. Den er kan. Det kan nogen af mine andre ikke. Det kan alle de andre ikke. Hvor fedt. Nå, og så for at hoppe af, skal I trykke R. Sådan tæmmer man og får den nye opdatering. Og ja, de spiser hø. Og en af de nye opdateringer. En af de nye opdateringer også. Hø. Og de her tapet. Det er noget til gulvet. Og så er der kommet. Hvor er den? Der. Det er en hest. Det er hestespawneren. Og så er der kommet. Jo, selvfølgelig. Det er der, som jeg viste jer. Og så er der kommet den her værktøj. Den her værktøj. Det der værktøj, ikke? Og hvis I går ind der. Der er alfabetet. Og her, der er ikke noget nyt, vel? Og det er der heller ikke her. Men det der her, der er den der house, og så er der de der værktøjer. Nej, der er de der rustninger. Ja. Og hernede, der er kommet 6. Jo, der er den nye trækul. Der er den nye. Ja, jeg ved ikke, hvad der er nyt hernede, vel? Jeg er ikke så meget hernede, heller ikke her. Men jeg ved i hvert fald. Og så er der kommet det her.
det der har man ikke noget nyt af. Jo, den der, det er nyt. Det er det. Ja, laver. Vi vil godt til at stikke ud. Undskyld, det var lige min far. Og her, det ved jeg jo heller ikke, om der kommer nye ting med. Har jeg kigget? Jo, der er jo kommet det her. Det er clay. Det ser ret fedt ud. Ret så flippet, ikke? Jeg aner ikke, hvad det er til, men så kan I selv finde ud af resten, tror jeg. Og jeg aner ikke, hvad de spiser. Fuck af med hun. Husk det nu. Højre klik indtil de ikke smider jer af. Okay. Ikke slå den, ellers hvis den ikke er tam, altså så I bare kan sidde på den for evigt, ikke? Hvis den ikke er det, så lad være med at slå den. På grund af, så kan du aldrig komme til at sidde på den. Det lærte man på den hårde måde, derfor der er en lille pony derinde. Ej, der vil jeg gerne lære at ride på sådan en lille en. Sådan en lille bitte lort. Det der. Nu var det cute. Nå, hvor er den cute. Nå, hvor er den lille. Ja, sådan der. Den har lært os at kende. Sådan der. Kom her, kom her. Jeg kan ikke styre den nu. Så skal vi ind der og der. Nej, sådan der. Så er der der. Så skal du have det her. Nej, du skal det her. Nu kan jeg styre dig. Og ja, det her, det skal I først have på, for at man kan styre dem. Hvordan jeg lavede min indhegning. De fleste kan ikke hoppe over et af dem, men det er der nogen, der kan. De fleste kan ikke. Eller der er nogen, der kan. Der er nogen, der ikke kan hoppe over en af de her. Der er nogen, der kan hoppe over 2. Der er nogen, der kan hoppe over 1. Det er så forskelligt, om de kan løbe hurtigt, og om de kan skulle hoppe rigtig højt. Se, den kan hoppe over 1. Så den er syg. Den er syg. Det er min bedste Lucky. Det er min yndlingslucky. Elsker dig. Så der. Det skulle være nok til, at hvis vi nu lukker den på her, så skal I stadigvæk ned i den der, og så bare play igen, og så kører I. Men hvis I bare går ind på det helt normale Minecraft, så har I ikke den opdatering. Se, så har I ikke den opdatering. Så har vi bare bygget det der, uden der er nogen, eller noget, herinde. Det er bare flippet der. Se. Så, ja. Så det skulle være nok til, at I kunne køre jeres lille, eller I skal kunne lave jeres helt egen en opdatering. Altså, kom ind på Minecraft 1.9. Lige meget. Jeg siger bare lidt forkert nu. Vi ses.